Så er vi i gang igen. Vi spiller Farming Simulator 2015. Og jeg skal så vise jer rundt i spillet her. Altså man starter med sådan nogle traktorer. Og så kan man købe videre. Og så kan man sidde inde i vognen og styre. Og her der er jeg så galt. Men jeg vil så vise jer rundt. Vi kan gå hen til roeoptageren. Så skal vi i gang med at styre den. Jeg har klippet toppen af roerne før man kan høste dem. Det skal man allerførst. Så trykker vi på B, så sætter maskinen i gang. Så kører vi indtil at den er fuld i nederst i højre hjørne. Hvis man trykker på O, så folder elevatoren ud. Og så når man kommer hen til vognen, så det er sådan af. Vi ses.